hos ham mod Wien, men der gik alt ham imod, fordi overalt, hvor han gik rundt for at prøve at afsætte sine værker til musikforlagene, så hed det, i dag trykker man kun Strauss. Og det var nemlig Strauss, der var et irritationsmoment for hele hans tilværelse. Altså, for eksempel så dansede de jo fra morgen til aften, de glade viner i sådan noget som det her. Han skrev nemlig i brev, Wien er en skrækkelig by, de danser alle i valsetakt. Og I ved jo, at vi stakkels klaver kan kun spille mazurka og polonaise. Han nåede sig selv, at han aldrig ville skrive en vals, men det interessante er jo, at vi kan konstatere, hvor kun han har gjort sig godt i dansk politik, hvis han havde levet nu om dagen, for han tog et nyt standpunkt ret hurtigt, efter han havde taget et andet. Han skrev alligevel 22 valse, men med den store forskel på en vals af Strauss, den kan man kunne danse til, men en vals af Chopin kan ikke bruge til noget. Når det så er sagt, så kan man så vende det om og sige, som hans komponistkollega, der var født samme år, 1810, Robert Schumann sagde, at man i en vals af Strauss, der er det altså kun kroppen, der danser, men i en vals af Chopin, der er det sindet. Og det er en ubetinget fordel, for nu skal der danses vals, men alle skal blive siddende. Han tilføjede, Robert Schumann jo tilføjede også, at skal man endelig danse vals til en af Chopin-valser, så gør mindst halvdelen af damerne være grevinder eller komtesser. Og set fra min klaverbænk kunne det selvfølgelig godt være tilfældet, men jeg vil sige, at mine damer bliver nu siddende, for det er altså kun sindet og sjælen, der valser, når vi hører en af de senere valser Chopin skrev, den poetiske vals i C-mol. Og han har ikke skrevet ret meget om, hvordan den skal spilles, så han har kun skrevet et ord til overskrift, og det er rubato. Rubato. Og det ord har hans, også jævnaldrende pianist og komponistkollega, Franz Liszt, defineret ved at sige, forestil dig med træ, gennem dets blade falder solen stråler, og det sitrende lys, der forekommer i skyggen, det er rubatoet. Man ved aldrig, hvordan mønstret ser ud, og man ved aldrig, hvordan sådan en vals her spiller, falder ud, alt efter hvem der spiller det. Der er frit slag.